Is it clear? Can you hear me good? Yeah? All right, let's move to the next one. Conservative. You know what it is? If you have a meaning about something, people are quick to say that you're conservative, but it's all good. Just listen clear to the lyrics. Check it out. My sound is like the blue sea. I'm trying to bring back the news and the lanes, and you're living up to tyranny. My flows are flexible like elastic. The system is twisted like a terrorist. He does a Muslim fanatic. We have to live righteous. Tell me if they force me to look left. I will ever know what right is. The word constitutional state. I may not curse in the death penalties. I can't hate. Nowadays people don't know how to communicate. They're running their mouth. They know what they're talking about. They got you all locked down and you don't even know it. Damn, this is serious, man. I know it's hard to believe this when I look at how the system is and that's the way we live. It's almost like they're making me look conservative. Not only me, but you and you and you. Yeah, check it out. Give me your one if you think the system is wrong. Give me your two with the song we gotta do. We can't leave it like this. If you're a rebel and you're hardcore, to bounce back, put up your fist. Give me your one if you think the system is wrong. Give me your two with the song we gotta do. We can't leave it like this. If you're a rebel and you're hardcore, to bounce back, put up your fist. Calling me conservative just because I think freedom of speech shouldn't be abused and is sensitive. Picturing the Prophet Muhammad as a terrorist. Said my wrong, am I finding offensive? Millions of people are feeling the same way. That's what I'm short-sighted ones who say. Why do the Muslims complain if they're making fun of Jesus? I'm not the same. Please, what kind of remarks are that? Who said it was a Muslim? And if it was, don't forget Jesus is a prophet in the Quran. So I think that it's conflicting right. Freedom of speech is not to hurt people because of fights. Religion is something spiritual, special, and individually interpreted. And at the end, it's all about respect and not about it. So I believe what's going on. You have to be willing to give if you want to receive. Yeah, give me your one if you think the system is wrong. Give me your two and the song we gotta do. We can't leave it like this. If you're a rebel and you're hardcore, then bounce back, put up your fist. Give me your one if you think the system is wrong. Give me your two and the song we gotta do. We can't leave it like this. If you're a rebel and you're hardcore, then bounce back, put up your fist. Copenhagen, put up your fist. Put up the peace sign. It's the International Day of Peace, right? Yeah, peace is all we want. Wake up. For senere, I må rydde op efter hænder. Dagen den er spillet, fyldt op med forventninger. Terningerne er kastet, og bilen er stående. Hvem er du? Du er helt sikkert ikke det værd. Du er ligesom alle de andre piger. Du er helt sikkert ikke det værd. Du er ligesom alle de andre piger. Så er det mig. Du burde være dur, for det er der, du har set. Prøv bare løs, det er det, du er i gang med. Hold nu kæft og lad mig fortælle. Du sagde nogle ting, og jeg lyttede med. Det eneste jeg hørte, det var tomme ord, som ikke gav mening. Ha! Du er smart i en fart, du er hurtig i replikken. Løber for regnen, kender du. Og jeg må indrømme, det er sidste gang. Du har brændt mig af til at få det for din eks. Så jeg siger det som det er. Og nej, denne gang kan du ikke lyve om, hvor du har været, hvad du har lavet og hvem du har lavet. Haha, du har spildt din chance. Behold bare bil, jeg beholder din ære. For ved du hvad du er? Ja, du er fuld af løgn. Du er ikke en rigtig mand. Ja, du er fuld af løgn. Du er ikke en rigtig mand. Du er helt sikkert ikke det værd. Du er ligesom alle de andre piger. Du er helt sikkert ikke det værd. Du er ligesom alle de andre piger. Så hører vi noget. Kan jeg se nogle hænder? Op med hænderne! Jeg vil se jer her! Helt sikkert ikke det værd. Du
bliver. Du er helt sikkert ikke det værd. Du er ligesom alle de andre piger. Lad mig høre sige hey, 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 hey. Du er Så København, så det er. Når vi siger hey, så siger I hey. Så når vi siger det, så siger I hvad? Hey! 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 Helt sikkert, så går vi videre til det næste nummer. Jeg skal se jer give det hey, og så! København! Det er i aften, vi skal feste. Kom så! Jeg kan godt lide jer, der står og danser. Op! Okay, så vi på den igen. Dans igennem byen med min allerbedste ven. Det er en trailblazer, kom der ned, der er ikke sker. Jeg vil flyve til mig brag, som jeg sidder og fortælle den, der er ingen, der bragser med mig. Ikke mere risiko, for jeg bokser med dig. Ligesom en sommerfugl, når jeg flyver. Jeg gør lige, hvad jeg vil. Jeg gør det, så du gør det. Jeg gør det, så du gør det. Jeg gør lige, hvad jeg vil. Uafhængig af dem, der er afhængige. Uafhængig af dem, der er afhængige. Vi gør lige, hvad vi vil. Jeg gør det, så du gør det. Jeg gør det, så du gør det. Vi gør lige, hvad vi vil. Så du gør det. Alle tanker deres yes. Vil mig op nu, jeg er næst. Og du kan bare gætte, hvilket marked jeg rammer bedst. Jeg råber ni-hav, giver ikke folk, hvad de har bedt om. Folk følger med, ligesom en sitcom. AliYoga.com. Rapporterer og forlærer meget bredt. Helt nogen, jeg negligerer. Du kan vente på, jeg ved det her. Det vi sker. Jeg gør lige, hvad jeg vil. Jeg gør det, så du gør det. Jeg gør det, så du gør det. Jeg gør lige, hvad jeg vil. Uafhængig af dem, der er afhængige. Uafhængig af dem, der er afhængige.